godt nok ikke mange, der har skrevet til mig. Med samme forring. Thomas Aalborg. Jeg skriver kære Ulla. Ulla, jeg arbejder på en tegnestue i Aalborg. Jeg er projektleder for i dag 46.000 kroner. Min chef har tilbudt mig 49.000 kroner for at gå på jobløn. Han siger, at han forventer, at jeg arbejder mere end 37 timer. Jeg er bange for at sige ja, for hvad går jeg ind til? Venlig hilsen, Thomas. Thomas, der er noget, din chef har fået helt galt i hals. Og der er rigtig mange af jer, der kløjser i det her nye jobløn. Så nu må I lige koncentrere lidt. Første meget vigtige budskab. Du skal arbejde mere end 37 timer i gennemsnit, når du er jobløn. Det står overret i den her overenskomst. Der var lige en de gode søvler. Det her i overenskomsten. Så få lige styr på den. Fordi formålet med jobløn, det er, at det hele bliver sådan lidt mere fleksibelt. Og I selv planlægger jeres arbejdstid og jeres arbejdsopgaver. Så kan det godt være, at man nogle gange arbejder mere end 37 timer. Men så skal man så selvfølgelig andre gange arbejde mindre. Det er ikke rigtigt, at du skal arbejde mere end 37 timer. Det skal ligesom være i balance, det hele. Der skal være lige mange chokolader i hver dåse her, arbejdstid og arbejdsopgave. Øj, der er lidt for mange arbejdsopgaver her. Tag med dem op. Så Thomas, du skal huske at holde regnskab med, hvor mange timer du arbejder, så du ikke bliver snydt, fordi det gør din chef altså ikke for dig. Og hvis du indgår den her jobløns-aftale, og du arbejder mere end 37 timer som projektleder, jamen, så er det da en dårlig forretning for dig at gå fra 46.000 til 49.000. Det var den. Nummer to meget vigtige budskab. Du kan til enhver tid sige jobløns-aftalen op med en måneds varsel. Og det er uden, at jeres ledelse må blive sure på jer. Fordi i jobløn, der har du selv ansvar for dine arbejdsopgaver og hvor lang tid det tager. Og det kræver tillid mellem dig og jeres ledelse. Og I skal kunne banke i bordet og sige, stop, nu vil jeg ikke mere. Og hvis ledelsen bare er ligeglad og sidder der og siger, nå, jamen, så må I sige aftalen op. Og gør I ikke det, så har jeg én ting at sige til jer, så beder I selv om det. Har du spørgsmål? Kontakt Forbundet Arkitekter og Designere. Du ved, hvor vi er.